og velkommen til denne video, som i dag bliver en video om de her meget populære, hvad hedder de egentlig? Sådan en hårbørste fladjerns ting. Jeg ved, de her hårbørster, som der er fladerhåret, imens man redder det igennem. Og det er egentlig sådan en video, så en lille review, tror jeg, man kan lige, jeg vil lave på det her i dag, for ligesom at vise, om det virker og sådan noget. Det bliver første gang, jeg prøver det, og jeg har været meget sådan, jeg har egentlig været meget sådan, ej, det virker ikke, eller det video, man har set på Facebook og sådan noget, der ikke er. Men nu tænker jeg, give it a shot, prøve det, sådan som det ser ud, man hiver det ud sådan her, whoopty, det har jeg lige gjort, så er der det her, den her, der er selve hårbørsten, og så er der lige sådan en lille manual, hvor der står en hulens masse ting i, mit det er hvidt, fordi det var det, jeg valgte i, og det har jeg faktisk købt inde på hjemmesiden, der hedder cleanskin.dk, så der kan I finde det, og jeg linker selvfølgelig til det, så jeg kom direkte ind på det, ind til det nede i beskrivelsen. Ja, det er sådan her ud. Og så står det ligesom, hvor man tænder det. Det gør man her i siden. Det gør man ved at holde den der inde. Whoopty. Så kan man skrue op og skrue ned på, hvor varmt man vil have. Det kommer ligesom på, hvor tykt hår og sådan noget, man har. Og mit hår, det er sådan, normalt så er det meget flat og sådan noget. Men jeg flader det alligevel hver dag, fordi jeg synes, jeg har sådan nogle irriterende, hvad hedder det, totter og sådan noget. Så vi vil se. Det her, det er sådan, det er i hvert fald almindeligt ser ud. Så nu vil jeg bare prøve lige at sætte det til. Og få det varmet op, og så glat mit hår. Tænder den. Og så kommer der sådan et lille sådan, hvad hedder det, display fra den her. Hvor man så kan skrue op. Jeg skruer lige helt op på 230, tager vi altså bare, fordi så tænker jeg, så går det hurtigt. Og så kan man se her, så tæller den op, hvor mange grader den er. Nu lige nu er den op på 34-35 grader, og det går rigtig hurtigt. Sådan der, nu er fladjernet varmet op til 200, eller fladjernet hårbørsten varmet op til 230 grader. Og det tog nok cirka 2 minutter eller sådan noget, det tog ikke specielt lang tid. Og nu vil jeg egentlig bare prøve. Og glat det. Ja, vi får se. Og det gode er, jeg tænkte lige sådan lidt, om man sådan kommer til at, hvad hedder det? Om man kommer til at brænde sig, når man gør det her. Men det gør man ikke, fordi at, hvad hedder det? De her dutter, de er ikke sådan specielt varme. Ikke noget, man sådan brænder sig på. Det er, når det sådan kommer ind i håret, så er det selve, det som dutterne sidder på, som der er varme i. Det er nok lidt mere det heroppe, der er sådan lidt svært at redde, fordi det går sådan meget opad, hvis I forstår, hvad jeg mener. Jeg ved ikke rigtig, om I kan se en forskel, men det er der mange, der også siger, at det kan de ikke på, når jeg har fladet hår, når jeg ikke har fladet hår. Men det kan jeg selv. Så måske er jeg lige et dårligt eksempel til det her. Men jeg kan selv lige fortælle jer, hvad jeg synes. Ej, jeg tror godt, I kan se noget. Det gode er også, jeg føler ikke, at det sådan skader ens hår så meget, fordi det ikke kommer sådan direkte varme ind på, som når man bare tager en et fladjern, der bare klapper under mine tår, 210 grader hele vejen ned, ikke? Sådan er det ligesom ikke her. Sådan føler jeg det i hvert fald ikke. Det kan godt være noget, det normalt. Sådan der. Jeg tror, det er det. For det her, og mit hår, det er blevet så flat, som det bliver, når jeg bruger et fladjern. Så det virker jo, som det skal, ikke? Kan man sige. Og jeg synes ikke, at det bliver sådan, så når man bare har, jeg ved, kørt det sådan nedad, og bare mast ind, og bare gør det så flat som muligt. Sådan synes jeg ikke, det bliver. Det er bare ligesom, når man har ret i ens hår. Jeg ved ikke rigtig, om I kan fornemme det. Det håber jeg lidt. Det er i hvert fald blevet flat. Og det er også blevet meget, sådan meget mere shiny og sådan noget, fordi man ligesom rætter igennem så meget samtidig med, at man flader det. Jeg ved ikke. Jeg håber lidt, at I kan se det. Jeg gad godt prøve, måske jeg skal prøve på et tidspunkt at krølle mit hår eller bølge det rigtig, rigtig meget, og så se, hvordan det virker der. Men jeg tænker, at det vil virke på samme måde, fordi man kan godt mærke, at der kommer varme ud, og ens hår bliver også lidt varmere og sådan noget. Men som sagt, så tror jeg ikke, at det skader håret så meget overhovedet. Så vil det almindelige fladjern gøre, fordi der ligesom ikke kommer direkte varme på. Og så er det også mega smart, hvis man skal ud og rejse eller sådan et eller andet, hvis man skal, camping lige i weekenden eller i sommerhus eller sådan noget. Så tager den her med, hvis man skal pakke sådan meget minimalistisk, eller hvad det hedder, pakke meget minimalt, have meget lidt med. At man så ikke både skal pakke den her og den her. Men ja, det var alt for den her video i hvert fald, og så håber jeg rigtig meget, at I kunne lide den, og så ses vi bare i min næste video, som forresten er første afsnit i min juleklæder. Be excited. Vi ses bare i min næste video. Hej hej.